Næsten 800.000 danskere i den erhvervsaktive alder er på overførselsindkomst. Koster mange penge, 170 milliarder kroner om året. Lige så meget vi bruger på politi, brandvæsen, domstole, folkeskole og sundhedsvæsen til sammen. Men det er jo penge. Så er det de menneskelige omkostninger. Og det har en omkostning at blive sat uden for fællesskabet, at se på, mens andre har travlt. Jeg ønsker et Danmark, hvor flere kommer med i det arbejdende fællesskab. Og det er det vigtigste ved det her valg. Blandt andet derfor, at det bedre skal kunne betale sig arbejde for folk med små arbejdsindkomster.